vi er samlet her, drenge, fordi vi har fået til den opgave at finde nogle visse mennesker og dyr. Jeg har derimod taget en liste med, som jeg har i min lomme et sted. Dilling, whisky, vær! Action! Mini, har du fundet noget? Han er ikke her! Okay, det er meget godt. Okay, ikke? Boss! Hvem er det? Jeg tror, det er... Jamil Bob! Babbeluda! Hvad hedder han? Babbeluda? Babbeluda! Babbeluda! Bebabbeluda! Ja, okay, vi glemmer. Er det himmelen, der dufter af himmerig? Jeg synes, at jeg kan se en engel der. Der tager du fejl, min mand. Det er djævlen igen. Og så er det farvel. Jockey! Var det det himmel?